Godmorgen. Godmorgen. Det er onsdag den 5. februar. Vi har stået en månedag. Ja. Skål, skat. Vi sidder lige på den her restaurant og får noget morgenmad. Smoothies. Smoothies, og så får vi lige en wrap, og så er der tilfældigvis også lige pomfritter til. Så det tager vi med. Ja, i dag der står den bare på afslapning og på stranden og chillax. Så det bliver dig. Ja. Vi vil forhåbentlig få lidt mere farve. Vi mister jo en del, da vi var i Chiang Mai. Og vi bruger dagen på Rønland. Vi har været her i halvanden time, når vi har talt for to liggestuer. Vi er lige ved i vandet, det er meget voldsomt, men det er sgu meget sjovt. Er der rigtig mange sådan små bølger hele vejen nedad. Så det var meget sjovt. Det er meget fedt det her. Endelig sådan en rigtig beach-dag. Nå, nu har vi været her i et par timer, så nu tror jeg, at vi vil finde noget frokost. Vi har fået en rimelig god med sol i dag. Det var dejligt. Så tror jeg, vi finder noget mad, og så vil vi gå hjem og... Nej, vi skal også handle og finde et simkort til mig. Så det skal vi ordne bagefter. Så vi har masser af ting at lave stadigvæk i dag. Trods alt. Vi fandt den første og den bedste restaurant. Der er nogle veganske pizzaer, og det er sådan en kombi af både vegansk menu og almindelig menu. Så der er jeg til alle. De har pastaret og burger og thai-mad også, og en pizza-restaurant. Så vi har bestilt pizza. Så er der mad. Ja. Ser vildt godt ud. Velbekomme. Nu har vi lige farvet vores scooter. Vi har fået handlet. Ja, vi har fået handlet her, og jeg har fået et nyt SIM-kort i min telefon. Men vi skal tjekke ud i morgen formiddag, om vi har købt ind til aftensmad derhjemme. Så der er sgu ingen grund til, at vi skal bruge tid på det i morgen. Nej, kan vi bare pakke i morgen og bare passe os selv op. Godmorgen. Klokken er lidt over 8 den 6. februar. Og vi er allerede i gang med at pakke sammen her på Koh Samui. Ja, tak. Vi skal til at pakke nu, fordi vi skal til Koh Phangan. Og der skal vi på sådan noget... ved ikke helt, hvad vi skal forvente. Det er fuldmåneparty, de holder, men der er sådan nogle dages aktiviteter og sådan noget, indtil vi aner ikke engang, hvor vi skal bo. Det bliver bare spændende at se, hvad vi skal bruge de næste par dage på. Koh Phangan er den, der ligger derude bagud, så det tager kun 20 minutter at sejle over. Vi skal være nede ved færgen en time før, og vi skal også lige tjekke ud, og vi skal lige pakke. Så vi sejler 12.30. Jeg er slet ikke klar til at skulle videre lige nu. Eller det er faktisk ikke, fordi jeg har været sådan, wow, Koh Samui er bare så fedt. Det er fedt, men det er bare på en eller anden måde. Det er ikke noget exceptionelt. Ja, vi ankom jo den 3. Så havde vi hele den 3., så vi har haft hele den 4. og hele den 5. Nu i dag er den 6. og så skal vi videre. Så jeg ved heller ikke, om vi har fået det fulde billede af Koh Samui nu. Vi kun at være her to hele dage, og den ene dag brugte vi på en bådtur. Godt mærke, jeg er slet ikke lige humør til lige at pakke. Og ikke vide, hvor vi skal hen og bo. Men jeg håber, det bliver godt. Vi må se, hvad der sker. Bare just in case vi ikke kan filme, så har vi siddet og ventet i en lille time, efter vi tjekkede ind herover. Det gik meget nemt. Nu står vi og venter på, hvis vi kommer ombord på færgen. Vi sidder på båden lige nu, klar til at sejle mod Koh Phangan heroppe. Den kører lidt, men det er fint. Vi skal nok klare den. Det er kun heldigvis en tur på 20 minutter, så det, synes, det er lidt fedt. Det er lige når vi er ankommet til Koh Phangan. Vi ankom, da den var 5 minutter over, nu 9 minutter over. Vi gik bare lidt nedad, fandt en, der stod med et taxiskilt, nu er vi endet i minivan med andre mennesker. Vi kan bare fortælle, hvor vi skal hen. Lidt irriterende, fordi den havn, vi troede, vi skulle over til, da vi kiggede på kortet, lå 7 minutter skogang fra det guesthouse, vi skal bo i. Så vi havde regnet med, at vi bare skulle gå, og nu er vi en halv times kørsel væk. Og nu skal vi også stoppe et sted, hvor mange andre skal bo, og vi ved jo ikke, hvor på øen de bor. Så det kan komme til at tage noget tid, tror jeg. Ja. Og køre derhen. Så er vi endelig ankommet. Det er meget bedre, end jeg havde forventet. End vi havde forventet. Altså, jeg havde forventet køjeseng, så jeg er positivt overrasket over det her. Det er herovre, vi tjekkede ind, Suncliff Resort, ja. Som vi bor på same, men det er fordi, der simpelthen er så mange, der skal være med til det her fuldmåne party. Vi er 140 mennesker. Vi blev taget imod af en dansk dame, og vi fulgte os op med en masse andre danskere, der også skal bo her. Men vi har fået værelse over på den anden side af vejen. Vi har vores egen lille en terrasse ud til vejen her. Vores dør, det var lige mist. Ja, der er sådan lidt huller i den. Men kan man se det? Der er totalt huller. Altså lyset, det skinner ind flere steder.
Så der kan nok godt komme en masse kryb ind. Det skal jeg prøve ikke at tænke på. Ja. Skal vi vise her engang? Ja. Så senere kan man godt stå sammen. Hun sagde, vi bare... giga enorm seng. Sagde vi bare gå rygge dem sammen. Så har vi endda en aircon. Jeg skal bukke mit hoved, når jeg skal ned på toilettet. Aircon, du går ind om natten. Hvad er det, altså? Den samme sæbe som det andet sted. Ja. Ja. Det er så fucking. Men nu er vi her. Det er bedre, end jeg havde forventet. Lad mig sige det sådan. Også mig. Jeg forventer sådan en lille bitte klump, klemt værelse. Ja. Og til det her guesthouse heroppe, modsat den for same, så har de her en lille pool. Det er rigtigt. Det skal vi lige overse. Men Trey, den er ikke noget fancy, men den er der. Vi er taget smule ned til den lokale strand, og det ser jo, helt fint ud. Lidt musik, og der var en strandpromenade her, både med massage og butikker og restauranter. Mange unge mennesker. Ja, det kan man godt mærke. Men det ser meget godt ud. Rigtig fedt sted, det her. Fuldstændig mand. Så ligger vi her ved det rigtige Dark Dark musik. Vi venter lige på noget drik engang. Han kommer med det der. Det er også en mini Red Bull. Det er de der, vi har kigget på flere gange. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Jeg har set dem flere gange i 7, men jeg har ikke turde købe dem. Prøv. Der er 100 milliliter i. Så derfor er det så billigt. Det er Red Bull. Ja. Bare en lille. Ja. Hvorfor griner han? Nå, men så er vi hjemme på værelset igen. Jeg tror ikke, vi fik fortalt, at i går aftes, mens vi sad på vores altan, lige pludselig gik vores sikkerhedsvagt ned foran altanen bare mok, og vores altan var kun sådan 1,5 meter op i luften. Og så fordi der var en slange. Så han tog sådan en kosteskaft, og så smadrede han den bare. Næsten karpe hovedet af den, at han blev bare ved. Så smadrede den bare 15 gange, bare lige i ansigt. Vi skal mødes om lidt, sådan en møde, hvor vi skal gøre om de ture, vi skal på og sådan noget. Og nu skulle jeg bare lige have et afslappende bad, inden vi skulle op. Fødder, jeg får ikke kunne lukke. Hvad skete der så? Så går jeg ud i badet, og jeg står og går i gang med at vaske mit hår. Og så skal jeg lige vaske mit hår, så får jeg kigget op, så sidder der den største op i loftet. Sådan, altså... kæmpe. Med hår på benene. Hvad? Og går bare i total panik. Og så må Simon stå og holde øje med edderkoppen, mens jeg gør mit bad færdigt. Og så snart han kommer ud af bad, så bare håndklæder om, og så må Simon løbe over i receptionen og få en til at komme. Jeg skal fandme ikke fuck med edderkoppen, der ligger op i loftet. Fordi tænk over, at hvis du viser mig, så får den lige ansigtet. Vi har lige været til infomøde omkring de forskellige ture, vi kunne vælge imellem. Vi har valgt Thailand først, og så har vi valgt at tage på en boat-trip. Ja, det foregår her i morgen og i overmorgen. Meget positivt indtryk er også sådan heldigvis hele arrangementet i sig selv. Det er meget flinke værter, synes vi. Ja, de er skide søde. Det er to danske. Nogen, der engang backpacket har øjne med at bo der on-wire det sted. Fordi de har ikke lyst til at forlade det. Nu får vi lidt mad, og så tror jeg, vi tager en drink, og så tror jeg bare, at vi tager hjem og sætter serier og sådan noget. Men, jeg synes, vi skal gå ned og få en drink. Ja, overhovedet en rigtig god første dag. Rigtig positivt indtryk af det hele, så det er godt. Så er der mad. Kan jeg se det her? En rigtig shawarma plate. Ja, jeg har fået sådan en omgang pizzabrød og så en hummus. Det ligner det, jeg fik til... hvad var det, der var i min? Kartoffel. Jeg fik også en hummus i en med kartoffel. Det ser mega lækkert ud. Mads! Vi skal have en drink, og så er det hele show. Wow! Jeg kalder Simon op. Han flækker og grin. Svinger de det foran ham. Man kan bare se røgen fra ilden her. Altså, det er som om det er en lille smule nervepirrende ud. Nu skal de sgu ikke sætte ind til min kæreste. Jeg kan ikke være på Koh Phangan, jeg er helt alene. Det går sgu ikke. Hvor er du god, skatter. Og din drink er kommet. Hvor er du god? Fuck, det er varmt, mand. Ja, man kan mærke varmen. Er du sindssygt? Det er sgu meget sjovt. Det var jo Josefine, der lige kom op, og hun sagde til mig flere gange. Jeg skal ikke op, mand. Jeg skal fandme ikke op, og så bliver hun lige taget op.
Jeg står håber, de ikke rammer hendes hår, mand. Jeg ved, hun er bekymret for det. Åh, hun kan ikke lide det. Hun lukker øjnene, fordi hun ikke kan lide det. Ej, de skal styre på det. De skal sgu nok. Okay. Det er sikkert nok, det er. Det kan man godt se. Fedt sgu ikke lide. Jeg sidder her og spiller Uno. Jeg har indtil videre vundet 2 runder, så det står 2-0 til mig. Vi spillede til 3, og nu står den 3-1 til mig, og nu spiller vi til 5. Ja, sådan er det. Afgørende. Nu står den 4-4. Jeg havde jo sige godt comeback, så kommer du sgu lige at smadre mig i den sidste. Vi har sgu ikke haft, så nu står den 6-6. Jeg kalder hos fucking snyder, mand.